Her får du 3 eksempler på kundecases i Eucomac 5-10 tons klassen. Den første er en Eucomac 100 TR til en nedbryder. Den bliver bygget med aftale i Incon tiltrotator, sammen med en ECOI-løsning, der gør, at der nemt kan skiftes mellem redskaber og skovl, uanset om de er hydraulik eller ej. Nummer 2 er en anlægsgartner, der får sig en Eucomac 60 CTR med EOC-hydraulik. Det gør, at vi nemt og enkelt kan betjene en Incon-løsning med klo via maskinens egen joystick, uden økonomien stikker helt af. Den tredje kunde er også i anlægsbranchen. Han faldt for den store undervogn på Eucomac 75 ZT. Med en Incon-opbygning med DC2-styring og MIG2 joystick er der mulighed for, at hver enkelt maskinfører kan have sin egen opsætning i maskinen. Sammen med en masse lys, blitzblink og en stor skovlpak fik maskinen sine første timer på udvidelsen af E45. Fælles for de her 3 kunder, det er, at de var kendt med Eucomac i forvejen. Men uanset om du kender Eucomac eller ej, så er vi altid klar til at give dig en seriøs sparring om netop din maskine i 5-10 tons klassen.